Vi er spot on, og vi har hjulpet Flisehaven i Vejle til omsætningsrekord. Hør her, hvad Frank har at sige om oplevelsen. Vi har publiceret video i juni 2020, og efter oktober 2020 kunne jeg se en voldsom stigning i salg. Spot-on Studios har lavet en profilfilm til hjemmeside, og så mange små film, til, hvad man kan bruge til Facebook-annoncer. Mange kunder kommer nu til Flisehaven i Vejle på grund af de videoer, der blev lavet. Den investering var helt sikkert pengene værd at få en video lavet. Jeg kan helt sikkert anbefale Spot-on Studios til andre kunder.